hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Philip, en 3-2 sejr i Farum i dag. Yes. Kan du sætte lidt ord på kampen, som du oplevede den nede fra midterforsvaret? Altså, jeg synes, vi spillede en rigtig god kamp sådan, som hold i hvert fald. Vi står og forsvarer godt gennem hele kampen, synes de sidste 10 minutter, der er vi lidt presset, ikke? Men ellers synes jeg, vi spiller en rigtig god kamp. Hvad var det, der fungerede for jer i det? Så ja, først og fremmest, som jeg sagde før, så synes jeg, vi spiller som et hold. Og vi gik ind i duellerne alle sammen, og vi ville alle sammen vinde. Ikke? Så ja, det jeg synes jeg var godt. Og du er jo første års U17-spiller, men spiller så U19 i dag. Kan du prøve at sætte lidt ord på din udvikling her det seneste halve år? Ja, altså jeg synes, det har været rigtig godt for mig at komme op her på U17, ikke? Hvor jeg ligesom er blevet udfordret lidt mere end på U15. Og så er jeg virkelig glad for nu at komme her på U19 og blive udfordret endnu mere. Hvordan synes du, det gik den i dag? Jeg synes, det var en god kamp. Jeg synes, det spillede godt. Jeg synes, jeg var aggressiv og sådan noget der, så jeg er glad for min præstation. Du får et gul kort efter sådan 5 minutter. Ja. Blev du sådan, altså skulle du lige sådan... Ja, lige til at starte med det, der tænkte jeg, okay, nu passer jeg lige på. Men altså, jeg vidste godt, at jeg ikke ville komme ud i de samme situationer, ikke? Så jeg vil blive ved med at, ligesom at have fokus på mit spil, sådan der, uden at ligesom tænke for meget på det gule kort. Ikke? Ja. Kan du mærke forskel, niveauforskel på at spille U17 og U19? Ja, klart. Ikke? Det går hurtigere, så fysikken, de er større og hurtigere, dem jeg står overfor. Ja. Du havde også en rigtig god tur med holdet til Marbella. Altså, har den tur også betydet, at du sådan nemmere kan træde ind i dag? Og bare ja, helt flere? Sikkert. Altså, også. Jeg er lidt mere selvsikker, når jeg kommer herop, når jeg allerede har haft den der tur. Ikke? Så det synes jeg, har gjort en hel masse. Ja. Ja. Så altså, er du nærmest ked af at gå på vinterpause nu? Ja, sådan lidt, ikke? Fordi så rører man lige ud af form. Ikke? Men det er kun 3 uger, så er det fint nok. Så skal vi bare tilbage. Ja. Fordi du har haft et stærkt efterår. Er du selv tilfreds med det? Ja, det er helt sikkert. Det er. Med til dem, der måske ikke har set så mange nu 17 og nu 19 kampe. Kan du prøve at beskrive dig selv som spiller? Jeg vil sige, at jeg... Nej, altså selvfølgelig, jeg spiller midterforsvar, så jeg er god på bolden og god til at forsvare, meget aggressiv og ja, vinder mange dueller, vil jeg sige. Mm. Hvornår var det, du skiftede til Brøndby? Jeg tror, det var midt uge 14, så sådan 2 år siden. Og hvorfra skiftede du? Roskilde, KFM. Der kommer meget godt ud fra Roskilde. Ja, det gør. Hvad var dit forhold til Brøndby, inden du skiftede? Altså, jeg har altid godt kunne lide klubben, ikke? Men jeg har aldrig sådan rigtig været den store fan, men... Jeg har altid godt kunne lide klubben, og ja, så var jeg bare glad for, at du kom over. Hvordan er det at spille her nu? Altså, jeg elsker at spille Brøndby, og spillestilen, og ja, staben og det hele. Altså, det er vildt fedt, synes jeg. Ja, hvordan passer spillestilen til den type midtstopper? Altså, det er godt lide, at vi ligesom er meget aggressive, ikke? Og vi gerne vil fremad, og ikke det der spil på bolden, altså, hvor vi bare spiller rundt. Det er godt lide, at vi er meget aggressive, og vi skal træde frem, ikke? Og ja, det er godt lide. Så et spændende forår i vente for ja, dig, Philip. Ja, det er der. Tak for det. Så, selv tak.